Det er et GoPro-kamera, Hero 3 er lige den her. Og basistingen på et GoPro-kamera, det er, at man tænder for kameraet her på den her knap her. Hvis vi lige trykker på den, så ser den baf. Og heroppe så, hvis man kan se, at umiddelbart er den indstillet til at lave film, så vil jeg bare kunne optage direkte. Så jeg trykker heroppe, så optager den, kan I se, og jeg slukker for den her. Det kan også godt være, at jeg jo vil ind og have wifi, eller jeg vil have nogle andre funktioner, så trykker jeg på den her knap, så jeg kan for eksempel tage fotos nu, så tager jeg billeder i stedet for. Eller jeg kan gå ind og tage en serie på, eller kan se, så tager den simpelthen lige 4 frames i ret, eller 3, hvor mange der nu er sat til. Her kan jeg sætte timer på, og jeg kan sætte forskellige værktøjsfunktioner, at den kan stå på hovedet, ting og sager. Hvis jeg skal have LCD-skærm bag på mit Hero, så sætter jeg det på sådan her, så vender jeg vendt om og lægger mærke til dig som sådan en lille hængsel i den ene side her, som at man altså lige skal stikke de to dutter ind i. Sådan der. Og så klikker man den ind. Haps. Sådan. Så sidder den fast. Nu kan man så se, hvad man optager direkte, hvis det er, at I bare er ude og lave nogle optagelser med Hero GoPro'en. Hvor I nu er henne. Så, klik, og så videre. Hvis jeg har brug for at lave undervandsoptagelser med jeres GoPro, og samtidig skal jeg se billederne på touch-LCD-skærmen, så skal jeg proppe den i den her case. Det er en undervandscase, som altså er vand. Sikker, og den må I kan både have den med udendørs og ned i spande og så videre, hvad I bruger. Den kan være en lille smule stram, men spænder den på sådan her, og så klikker man den på. Haps. Så lukker. Det her, det er en touchskærm. Det betyder så altså, at man kan styre kameraet. Når vi lige tænder ved fremme her, på samme måde som vi gjorde før, tænder vi kameraet fremme. Vi kan se, den er, og så kommer der simpelthen en touchskærm, så vi kan se, hvad der er på kameraet der. Og så kan vi tage kameraet, I kan se, den bliver rød op i en strømme, og kameraet nu er tæt. Og vi kan se billederne, mens vi optager, og der stopper vi. Ja. Så man så mulighed for at bladre og se sine optagelser igen. Og det er så meget praktisk, når man er ude på optagelser, at man lige kan se, hvad man har lavet. Godt. Nu er vi så kommet ind fra optagelser og har fået sine optagelser i hus, så har vi brug for at få lagt dem ind enten på iPad'en eller på computeren. Nu er det også vigtigt, at I skal trykke, kan I se pilen er der, at trykker opad og man trykker indad samtidig. Nogle gange er casen en lille smule stram, andre caser er lidt nemmere. Så får man den åbnet og folder den ligesom ud på den her måde. Folde. Og så kan vi tage vores kamera ud. Her der sidder så det lille kort. Minikortet, det trykker jeg lige på. Så kan man tage det ud. Og så kan vi placere det i vores lidt større kortcase, som også ligger i boksen. Der. Og så sætter jeg lige minikortet ned i den. Og den kan jeg så sætte ind i min computer. Og på den måde lægge den i. Når jeg så skal slukke den videre, og jeg er færdig med det, GoPro'en, så trykker jeg altså på mode-knappen, holder den inde et øjeblik. Sådan, så siger den dut-dut, og så er den klar. Hvis jeg har brug for at lade kameraet op, så skal jeg bruge den her lille ledning med USB den ene side, enten i en USB-lader, eller sætte den i min computer, og så lader vi lige kameraet op, så er det klar til brug næste gang. Den her sætter jeg ind i computeren, eller i laderen. Held og lykke med det hele.